Hej alle sammen og velkommen tilbage på min Mia X kanal. Jeg har i dag endnu et afsnit til jer i Nielsens familien, og jeg kan ikke huske hvad nummer det er, men det kan I jo se ned i titlen. I sidste afsnit, hvis I kan huske det, det vil være lidt tid siden, jeg har lagt afsnit op for den her familie her. Men der var Melissa jo i byen, og hun ligger stadigvæk og sover. Og hun skal faktisk på arbejde lige nu, eller pirker hun fra? Nå, det er skolen hun pirker fra, nå jo. I remember. Hun skal på arbejde klokken 18 i aften. Det tænker hun godt kan tage afsted til. Der har hun sovet sin tømmermænd ud. Hun er sulten, og hun er træt, men hun sover lige nu. Faren, hvad laver han? Har du lige tisset på gulvet? What the fuck? Mop helt vildt. Og så tænker jeg lidt, at han går ind, og så det der hår, ikke? Og jeg ved ikke, jeg synes, jeg vil blive lidt træt af hans hårfrisyr. Jeg ved ikke, det er sådan irriterende. Det er pænt nok, men det er ikke sådan... Jeg vil gerne have, at han skal sådan noget lidt andet hår. Og så kan jeg lige vise jer de nye ting, der er kommet i nye venner i... Altså det nye tøj, der er kommet til de små børn. Men de kommer stadigvæk til at have juletøj på indtil næste afsnit. Men vi giver ham lige en ny frisyre. Og der er jo nemlig kommet nogle med nye venner. Okay, nej. What the fuck? Ej, looking good in the neighborhood. Ej, hvor sjovt. Han minder mig om Trey fra Sex and the City. Jeg ved, Charlottes sådan en af hendes store forelskelser. Ej, hvor sjovt nok. Det er bare fordi, det sådan, håret ligger sådan der. Ej, det ser færdigt ud. Jeg ved ikke, det synes ligner flødeskum eller sådan noget. Så sådan, det ved jeg ikke, hvis man gør sådan her. Ligner flødeskum. Den her tænker jeg godt, vi kan give ham. Ja, det vil være så lille, hva'? Jeg kan bare ikke huske, om han har sort, eller om han har brunt hår. Oprindeligt. Jeg tror så oprindeligt, at han har brunt hår. Nu giver han i hvert fald brunt hår. Han har sådan lidt en... hans frisyr, den kan godt lige ændre lidt. Nej, han skal i hvert fald ikke have den hat på. Eller skal han? Maybe not. Okay, nu har jeg i hvert fald forgivet ham. Skal vi se, om frisyren har ændret sig i alle hans... Det synes det værste, når de gør det. Så skal man sådan gå ind og... Se, det havde ikke gjort det i hverdagstøj. Typical. Så går vi lige ind. Der er også den her. Eller hvad? Den her, synes jeg. Og den er ændret i... Ej, det synes jeg faktisk klæder ham rigtig godt. Synes I ikke det? Det synes jeg i hvert fald. Ej, hvor irriterende, at den ikke ændrer det i alt. Det var sådan... Hello. Ej, det klæder ham faktisk rigtig, rigtig godt. Og formelt... Ej, hvor irriterende. Okay, jeg går lige ind og ændrer alt håret på ham. Nu fik jeg ændret hans hår i alle hans frisyrer, og nu kan jeg lige vise jer, hvad for noget tøj, der er kommet med. Det er lidt forskelligt i piger og dreng, så... Jeg tænker, at jeg i 100 Baby Challenge lige viser jer, hvad der er til drengene. Men vi pigerne, nu skal vi lige se, om vi kan... Okay, vi gør det bare her. I toppet, der er der kommet... Eller jeg tror, noget af det er sådan lidt samme. De her to ting er både ved pigerne og drengene. Det er mest ved kjoler og sådan noget. Jeg tror faktisk ikke, der er noget ved drengene, som der ikke er ved pigerne. Så, ja. Men i hvert fald, der er den her, som er sådan lidt en fodboldtrøje-agtig noget. I kan ikke så godt se det for hendes hår, men der er sådan et mærke på, og så kan man vælge den i forskellige farver. Så er den her, som også er rigtig, rigtig sød. Den er faktisk vildt sød. Der er sådan nogle små lapper på, skuldrene. Albuerne. Og ja, det er vist den eneste sådan trøje-agtig, der er. Yes. I was right. Jeg skal lige gå tilbage. Yes, og så er der vist ikke nogen nye bukser, så vidt jeg ved. Nope. Der er heller ikke nogen... Jo, der er vist nogle nye sko, sådan nogle små. Jo, der er de her 3. Der er den her. Jeg synes, de her 2 her, de ser færdige ud. Jeg ved ikke, jeg vil aldrig give mine børn det. Eller måske, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det ser sådan lidt robust og lidt voldsomt ud. Men der er dem her. De er faktisk rigtig søde. Det ligner lidt nogle... en blanding mellem Converse og bowlingsko. Jeg ved ikke. Og... går lige tilbage. Yes, så ved formelt... Eller ved kjoler, der er der kommet nogle nye nu. Og forresten, så er der kommet en opdatering. Eller... julepakken er blevet opdateret, så der er kommet nogle nye kjoler og sådan noget, men det kan I gratis gå ind og se. Men blandt andet den her kjole, for eksempel, den er kommet, den er bare så sød. Den er virkelig, minder mig sådan lidt om Elsa fra Frozen. Men der er kommet de her 2, og de er bare så søde virkelig. Jeg ved ikke, når jeg ser den her, så tænker jeg bare sådan en eller anden fransk pige eller sådan et eller andet. Mangler hun bare den der lille hat. Ej, det er simpelthen så sødt. Det er næsten lige før jeg giver hende det her outfit. Det er så sød virkelig.
Og så er der den her. Hvorfor trykker jeg på den? Så den her, den er også virkelig, virkelig sød. Sådan både hverdags og fest. Formelt. Den er bare så sød. Så cute. Yes, og så er der vist ikke andet, så vidt jeg ved. Så er der selvfølgelig... Jeg tror faktisk ikke, der er andet. Jo, der er dem her. Hvor synes der var et eller andet. Det kunne måske godt give hende til den her. Det kunne faktisk være vildt sødt. Ej, det giver vi hende til. Ej, det ligner sådan lidt sådan noget julesokker. Det er også det med sort. Ej, vi giver den i rød. Super. Det var faktisk alt det tøj, der er til børnene. Der er ikke særlig meget, men der var... der er også nogle frisyrer. Og der er faktisk... det er både det samme til pigerne og drengene. Eller nej, der er nogle frisyrer der. De her 2 frisyrer er til drengene. Eller er der også for drengene. Og så de her 2 frisyrer er der ved pigerne. Som vi kan se. Men først er den her. Den er faktisk rigtig fin. Den er lidt sød. Den har sådan lidt volumen. Så er der den her. Som også er rigtig sød. Du kan både bruge den til piger og drenge. Og så er der den her, som faktisk er rigtig sød til både piger og drenge også. Og den her, som jeg ikke er særlig vild med. Jeg synes, den har sådan... Jeg ved ikke, flætningen ser sådan lidt underlig ud. Så kan jeg meget bedre lide den her. Men ja. Det er nogle meget fine frisyrer, der er. Altså, det er ikke noget sådan råb hurra for, men det er fint nok. Så nu har jeg lige fået set alt det tøj og hår, der er til børnene og nye venner. Og nu vender vi... nye venner, og nu vender vi tilbage til spillet. What the fuck? Hvad laver du? Hvis du skal tisse, hvorfor tisser du så ikke? Okay, super. Jeg tænker, at vi skal have dem i nogle klubber. Fordi at nu hvor nye venner er kommet, så skal vi ligesom også bruge det i vores let's plays, altså vores andre let's plays. Så hvad er det en hans interesser er? Det er noget med bodybuilding, noget med kroppen og sådan noget. Så jeg tænker lidt, om vi kan se, om der er nogle klubber, der har noget med det at gøre. Nej, jeg gider ikke have nogen tip. Eventuelt liga, det er vist børnene, så dem tænker jeg, at Maiken kan være en del af. Fitnessbrødrene. Alle kan blive bedre, hurtigere, stærkere og sundere. Uanset om du har brug for et par opmuntrende ord eller et spark i rumpetten, så kan vi hjælpe dig. Og hvad står der her? Se detaljer. Der er ikke nogen adgang. Hvorfor er der ikke nogen adgangskrav? Nå, Clara. Nå. De må svømme, og de må træne. Og deres hjemmested, det er i Wittenberg, og det er træningscenteret Haven. Så nu kommer vi også til sådan at prøve at tage over i Wittenberg med nogle af mine andre familier, så det bliver også meget sjovt. Nu melder han sig ind i den her klub. Tillykke, Jacob er kommet med i Fitnessbrødrene. Marcus Flex, som I kender fra Nye Venner. Velkommen til Fitnessbrødrene. Jeg er glad for, at du vil være med i vores klub. Holder klub med, hvor du kan møde resten af... Hvornår skal han ikke arbejde lige om det? Nå. Hvor du kan møde resten af klubben. Jeg havde tænkt, at vi skulle mødes over ved træningscenteret i Haven. Vil du træne sammen? Yes, ses der. Og det er også det, jeg synes, der er mega fedt, fordi at han træner jo ikke, altså han tager jo aldrig i fitnesscenter, men det er jo mega fedt, at han så ligesom kan mødes med hans klub, og så kan de træne sammen, fordi så får han også gjort det. Så det synes jeg er mega fedt. Yeah. Så er klubben samlet, men hvorfor i alverden har han... Okay, jeg tror lige, du skal skifte om til dit fitnesstøj, ellers så er det sådan rimelig akkurat. Sportstøj, og så kan han lige drikke... Nej, ikke løbetur, han kan lige tage en energidrik. Okay, jeg føler virkelig, de fryser her meget efter. Okay, det her træningscenter har vi faktisk slet ikke set endnu. Jeg har slet ikke udforsket det. Energisk træning sammen. Han ser jo mega godt ud nu med den der frisyre der. Og han er jo begyndt at blive sådan en, der... Are you fucking kidding me? Ej, jeg skal nok lade være med at kommentere på, hver gang vi ser dem. Det er fordi Don og Jake, hvad hedder han? Hvorfor går de nedenunder? What? Nice nok. Okay, nej, hvad? Går de så nedenunder og så op ovenpå? Okay, det giver ingen mening der. Ej, de kan ikke gå igennem der. Wow, det er mærkeligt. Nå. Men hvad hedder det? Det er fordi, de er jo nogle simmer, der ligesom oprindeligt var i spillet, så det er derfor, man hele tiden bliver ved med at se dem. Og det her fitnesscenter er jo gigantisk. Altså, det er jo helt åndssvagt. Okay, Marcus Flex, han er vist... Han er klublederen. Hvis han skal snakke lidt med... Okay. Er der nogen, der er ved at dø? Ja. Vi skal i hvert fald snakke med manden Melen. Manden Melen, skifter Melen. Inviter manden Melen til energisk træning. Oh my god. Det kunne synes være det sjoveste. Det er jo totalt åndssvagt, der ikke er nogen dør her, de skal hele vejen ned.
Nå, nu er der i hvert fald rigtig, rigtig mange mennesker her. Og nu har han inviteret manden med len, og... Ej, det er Mia Jensen, der kommer der. Hvor sjovt. Eller er det? Det mener jeg, hvis det er. Ja, jeg var korrekt. Nå, det var ved at sige, det var, at Jacob han er begyndt at blive sådan en, der kom til at kigge på lidt flere piger, end han måske burde. Jeg hele tiden bare kigger på andre end Sara. Så nu kommer han lige til at flytte lidt med hende her. Hvad hedder hun? Clara Bjergsen eller sådan et eller andet. Oh my god! Han er bare sådan helt casual. Ej, nu skal jeg lige træne. Ej, hvor er det mærkeligt, virkelig. Jeg vil så gerne have, at han skal have et barn med Nana fra 100 Baby Challenge, så jeg håber virkelig, at han møder hende. Prøv lige at høre den lyd, der er om her. Seriøst, mand. Nå. Så hun lige til det, eller? Okay, hun vil ikke flytte med ham. Afvist! Wow, han har også bare en vild tatovering. Hvad var det, han hed? Joachim Pral. Okay, han har et kajtet møde med en fra klubben, eller fra fitnessbrødrene. Clara Bjergsen. Ja, hvad kan jeg gøre ved det altså? Han prøvede jo ligesom. Så er der også hende her, hvad hedder hun? Hun hedder Eva Capri, eller andet. Han prøver også lige at snakke lidt med hende. Det er ret vildt, hvor mange mennesker der er lige nu. Ej, det er vildt fedt, man kan sådan se ned over her. Nice. Det er mega fedt, det her fitnesscenter. Er hun... Wow, sikke en tatovering, du har, girl. Okay, spørg Eva om at være mentor. Hvad? Nej, ellers tak. Hun er flirtende. Flirt. Han er meget energisk, ja. Det er bare lidt mærkeligt, at han er sammen en samtale med hende der. For helvede altså. Det er da utroligt. Du er selv flirtende, så gider du ikke engang flytte med ham. Nå, jeg tænker lidt, at han måske... Jeg sidder bare og snakker sådan helt casual med døden. Bare sådan, som om han var helt almindelig menneske. Kan han ikke gå ned og gøre et eller andet sammen med hans... Hop for gruppe. Spring ned i bassinet. Bagvendt salto, kanonkugle. Ej, seriøst, det skal vi prøve. Det er lidt akavet, han har prøvet at flytte dem begge to. Kom nu, du skal ned og springe for vippen. Kommer alle så ned og ser på ham, eller hvad? Det kan jeg ikke huske. Så er han fandme klar til at springe. Kom så, yeah! Okay, det er jo ikke... Det ser virkelig ud som, det er gjort. Det er nice nok hele familien, eller familien, hele klubben kommer herned. Kan de ikke springe? Kan de bade nøgen? Hehe. Bade nøgen sammen. Alle sammen. Ej, okay, det er måske lidt mærkeligt, hvis de alle sammen bader nøgen, er det ikke det? I en svømmehal. Svøm energiske baner. Sara har tjent 184 i dag, hun gjorde et godt stykke arbejde. Jeg tænker faktisk lidt, at vi bare lader ham være her, og så kan han sådan lidt chill med hans venner, og ja, bare snakke med mig sådan, være her, så kan vi tage tilbage og så spille lidt på de andre, så det tror jeg, vi gør. Så er vi tilbage i knirkehytten, og det irriterer mig seriøst så meget, at de bliver ved med at lave mad herude. Det er seriøst. Hallo, du har et køkken, brug det. Hvad? Okay. Tag din mad, spis salat fra haven. Og jeg kan ikke finde ud af, har hun tabt sig? Jeg tror lige hun... Okay, det er fordi han er på pause. Skift tøjet til... Nøgen, forstår det? Ha! Dine simmer kan ikke klæde sig af foran et barn. Okay, det giver også rimelig meget god mening. Hvorfor fanden... Ej, det er mærkeligt. Okay, og Melissa, hun er stået op. Stop for de døde. Og hun skal også være medlem af en gruppe. Jeg ved ikke, om hun skal lave sin egen, eller om hun skal blive medlem af en. Idolerne. Det kræver meget at se så godt ud. Perfektion er ikke noget, man kommer sovende til. Alle har brug for nogen, de kan se op til. Det er derfor, vi har idolerne. Drik kaffe. Være led mod medlemmerne af overløberne. Og prøve tøj. Det kunne sgu da være en meget god gruppe for hende, kunne det ikke det? Det store brus, det er deres hjemsted, det er svømmehallen i Windenburg. Det er meget nice, vi kommer til at være lidt derovre også med den her familie. Så den tænker jeg godt, hun kan. Hvem er det? Sergo. Ved ikke. Kan man ikke se noget om ham? Sofia. Nice nok, det synes jeg, vi skal bede om invitation.
Hej Melissa, jeg hørte, at du gerne vil være medlem af Idolerne. Kom og hænge ud med os, og hvis det går godt, kan du bede om en invitation af Idolerne. Hun skulle arbejde klokken 6, så det kan hun nok godt nå. Vi mødes ved det store brus, find badetøjet frem og mød os ved svømmebassinet. Det kommer til at være meget koldt, fordi at der er jo vintertema på lige nu. Men ja, vi ses der. Det er mega nice, vi kommer til at sådan at få nogle, eller få vores simmer fra Nielsen-familien i nogle klubber. Yeah. Starter et klub med. Melissa må hellere gøre et godt førstehåndsindtryk på Idolerne, der holder et møde nu. Hun bør socialisere med klubmedlemmerne og bede om invitation til Idolerne, hvis det går godt. Hvad er det? Nej, Chest Sunny. Nej, hvad står der? Chest Johnny, jeg ved aldrig, hvordan man udtaler hans navn. Venlig præsentation og... Hvad var det? Er han teenager? Nå. Venlig præsentation, han tager faktisk ret godt ud. Så hun ligner lidt, han ligner lidt hendes far, fordi han er sådan... Ja, det der hår. Okay, er det en indendørs pool eller en udendørs? Wow, det er forvirrende det her. Wow, det ser nice ud, mand. Griner. Okay, jeg tror det er udendørs, men sådan... Fuck, hvor fedt, det ligger sådan i noget vand. Okay. Er der sne? Jeg forstår det ikke. Det er der vist, men er det ikke rigtigt? Nå, jeg ved det ikke. Vi må lige se. Hun skal indenfor nu. De skal op og bade. Hop i vandet. Og hun skal... Den genstand er i broen. Okay, så må hun jo vente, altså. Snak sammen her. Vi spoler lige, fordi det er et virkelig stort rum, det her. Det tager rimelig lang tid, at hun kommer derhen. Sådan. Og skal hun springe ned i bassinet. Kanonkugledyk. Kæft, en stor pool, mand. Men så er det noget med, altså kan de jo... De her baner her, så er det dem, vi svømmer. Det er jo dem, der jeg var forvirret over, dengang jeg lavede en video på alle de ting, der var med i byg. Så tror jeg, de kan svømme på de her baner her. Er hun teenager? Ja, hun er teenager. Luna Villarreal. Wow, så er den, mand. Vildt nok. Er hun også en del af Idolerne? Nej, hun ikke. Okay, jeg tænker, hun kan... hun må ikke smutte Viola. Eller Luna, eller hvad hun hed. Hvad hed hun egentlig? Luna, ja. Kald hen. Luna! Hvad laver de? Hvorfor står de derhen? Det er sgu da mærkeligt. Kald hen. Kom nu. Hvorfor er det hun... Okay. Så må hun jo bare lade være. Hvorfor er det er vildt mærkeligt, at de alle sammen står der? Nå, så må de gå ind, og hun kan passe barn. Woohoo! Hvad må de godt, hvad må de ikke? Nå, det ved jeg ikke endnu, egentlig. Eller hvad, kan jeg se det herinde? De må gerne drikke kaffe og være led mod medlemmer af overløberne og prøve tøj. Undskyld. Okay. Er det musik, eller er det bare... Hvem er det, der skal til at springe ned for vippen der? Jeg elsker seriøst den her svømmehal, den ser mega nice ud. Altså, hvor er alle menneskerne henne? Jeg føler, at alle mine klubmedlemmer har skrevet for mig. Ah, okay, de er heroppe. Hvad fanden laver de deroppe? Når de er i gang med at prøve tøj. Ej, hvor de lede, de har bare skrevet fra hende. Hun er bare sådan helt forvirret, hun er ny i klubben og alt muligt. Fuck, hvor sjovt, så tror de bare prøver tøj. Den er låst, okay. What? Er det okay, nu forstår jeg, det er deres klubrum, eller hvad hedder sådan noget. Okay, det er nice. Men på den anden side, kæft hvor er det unfair. Prøv at udføre den hemmelige banken. Prøv lige at overveje, hun prøver at være en del af den her klub. Og de har bare sådan gået ind i deres klubområde, uden hun kan komme derind. Det er totalt unfair. Det er mega sådan mobning. Hold hende bare ude. Nu prøver hun at banke. Se om hun kan komme ind med det. Ej, hvor er jeg altså bare unfair. Men ligesom ikke bruge den dør. Men hun er sådan en del af sådan, hvad hedder det? Nå, så må hun snakke lidt med hende. Kan hun ikke sende en sms til en af dem? Godt lige hun bliver ved med at prøve det. Bare sådan, hallo. Det er ret nice det der med, at de har, hvad hedder det? At de har sådan et klubrum heroppe. Nå, hun vil gerne snakke med, men det skulle da lidt svært, når hun... Nå, okay. Altså...
Hun er bare gået ned på toilettet så, hvis de andre ikke engang gider at snakke med hende. Det er fandme unfair det her, det er virkelig unfair. Så tager hun bare en drink. Lav drink. Flødeis cola. Du må jo godt tisse først, altså. Oh my god. Okay, skulle hun egentlig ikke være på arbejde? Nej, hun har fri i dag. Okay, wow. Shit, jeg blev lidt bange der. Og drik. Er de stadigvæk ikke kommet ud? Så står de bare på et tøj, men what the fuck. Men det er ret nice det der med, at man kan sådan have en dør, der ligesom kan lukke det hele af. Okay, nu har hun prøvet at blive en del af klubben, men det gik ikke særlig godt. Siden at de ligesom lukker sig inde i deres klubrum. Hvad skal hun ligesom gøre ved det? Så hun må ligesom give op. Og gå ned på toilettet, og så tænker hun tager hjem efter, fordi at der er ikke rigtig så meget andet, hun kan lave her. Men jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Er det en cola, eller er det øl, eller hvad? Nu har hun gerne snakket med hende. Snak med Sofia. Er hun kommet ud fra hendes... Hvor er hun henne? Er det ikke hende der? Hun kan ikke snakke med hende, når hun... Nej. Nå, hun tager hjem nu her, fordi hun kan ikke rigtig gøre andet her. Girl, gider du lige at eventuelt tage noget tøj på, tænker jeg sådan lige uden. Hvorfor er det, de alle sammen har badetøj på? Altså, det er midt om vinteren, ikke også? Så... Nå, det er fint, hvis hun gider bruge det. I don't care. Sara, hun er i gang med at få dansefærdigheden, tror jeg. Ved at sætte rytmen i musikken. Og hun skal også være medlem af en gruppe, en klub. Hvad er hendes interesser egentlig? Nå, det er søde. Hvor er det henne? Der. Det siger man madelsker. Du kan være nede med noget madklub af en art, måske. Et eller andet. Havenisserne. Jeg tror ikke rigtigt. Nå, der. Gourmandisterne. Jeg kan aldrig udtale det. Vi er altså ikke ret snobbet. Vi sætter bare pris på de finere ting i tilværelsen, så længe det har med mad at gøre. Simpelthen ikke nogen adgangskrav. Klar. Var det ikke hende, han prøvede at flytte lidt med. De må gerne lave drinks, blandt bare drinks. Drik bare drinks. Spise og lave mad. Men det er fyrtårnet. Der har vi ikke været endnu. Vær med. Velkommen til Gourmandisterne. Jeg er glad for, at du er med i vores klub. Vi holder klubmøde, hvor du kan møde resten af gruppen. Skal hun på arbejde? Nej, så det kan hun godt. Ja, vi ses der. Okay. Er det et lille barn? Er hun medlem? Okay, vi skal lige have hende til at tage noget andet tøj på. Eventuelt lige sådan umiddelbart. Du må ikke glæde dig af foran et barn. Hverdagstøj. Nummer 2. Det er fint. Okay. Hun er sulten, og det... Ej, okay. Lidt for meget måske, sådan lige til sådan første møde her. Hun står bare og tænker, hvad? Super, det er det fint nok. Tillykke, Sara kom med. Okay, hun kom med i den? Eller skulle hun ikke bare... Okay, den er kommet med i den, super. Okay, hvad var det her fyrtårnet? Hvad var det for noget? Nå, jeg tror måske bare det er et hus, er det ikke det? Jeg tror måske det er deres klubhus. I guess so. Ellers er det et hus, jeg ved det faktisk ikke helt. Men i hvert fald, hun er gammel at lave mad, og det er godt. Og jeg tænker, at vi lige skal tale om gourmandisterne. Hun har simpelthen sin egen mad med. Smid den væk, du skal have noget mad, som de laver. Så du ligesom kan give godt indtryk, så ikke godt. Yes. Og så skal hun lige snakke lidt. Hun ser faktisk rigtig fin ud af den der kjole hende der. Lær at kende. Hvem er klubbens leder? Okay, jeg tror faktisk bare, det er et helt normalt hus. Altså en familie. Kan jeg finde ud af... Var der ikke også en her Clara, hvor hun henne? Det er et fandme stort hus her. Jeg kan slet ikke lige overskue det. Er der noget ovenpå os? Okay, nice nok. Det var også ret flot, det hus. Nå. Men hun snakker lige lidt med hende. De kunne faktisk blive ret gode venner, tror jeg. Hvad hedder hun? Myrna Mønk. Stamgæsterne og gourmandisterne. Jeg kan slet ikke snakke. Ros lederen, hun er bare lederen. Og avantgarden og gourmandisterne. Snak om gourmetmad. Okay, hvad var de godt måtte? De måtte godt blande bardrinks og lave bardrinks. Er der en bar eller andet sted? Jeg har ikke rigtig brugt meget tid sammen med Clara
Jeg går ud fra, at hun gør godt. Nå, okay. Jeg troede, hun var lederen. På den måde. Inspireret, selvsikker, glad. Jeg tror, hun er barnet af et eller andet. Jeg tror, det er hendes barn, altså hende er Claras barn. Men hvor hun er henne? I don't have any idea. Hun er bare sådan forsvundet. Det er mærkeligt. Nå. Yes. Jeg ved ikke, hvad de skal lave. Kan de ikke putte en fisk her i? Jeg gider sgu da ikke købe en fisk til dem. Hvad var det, hun lavede lige før? Det gider hun altså hellere have. Hun gider ikke have det der. Tag en portion sammen. Så tager de altså en portion, tror jeg. Nå, det er da meget hyggeligt. Så kan hun da være lidt her. Vi behøver ikke rigtig gøre så meget, fordi hun skal sådan set bare socialisere med den. Er han stadigvæk over ved... Det er han sikkert. Så vi tager hjem, og så socialiserer vi lidt med Melissa. Jeg har faktisk slet, eller med Mike. Jeg har slet ikke spillet på hende hele dagen. Nu er vi tilbage i Nielsen-familien. Eller, ja, det har vi været hele tiden, men... What the fuck? Nu er vi tilbage hos Melissa. Melissa og Mike. Nu er han nok kommet hjem. Okay. Han gad ikke være sammen med hans fitness-mennesker mere. Nu skal han snakke lidt med hende om hvad. Og jeg elsker, at de bare krammer hinanden. Jeg tænker faktisk lidt, at de, det var egentlig meningen, jeg ville have holdt, at de skulle holde sådan en middagsselskab, som var lidt juleaftenagtigt. Så jeg tænker lidt, at vi ses igen i morgen. Nå, det så. Og så holder vi sådan en middagsselskab. Så, yeah. Nu er de oppe igen, og Sara, hun er lige i gang med at betale regninger. Vi fik lige en besked om, at hvis vi ikke betalte dem inden for 24 timer, så lukker de for strømmen. Så det er ikke sådan helt vildt fedt. Hvad stod der? Hun skulle vist på arbejde om 30 minutter. Yes. Så det får hun bare gjort, ja. Og hun skal i skole om lidt. Hun er lige i gang med sådan at spise. Super duper. Hvornår skal hun i skole? Hun skal i skole om 2 timer, og hun er selvfølgelig ikke lavet sin lektier. Nej. Hvorfor skulle hun da overhovedet gøre det? Og hendes lektier, de er her. Hun kan bare lave dem for hendes inventarliste. Og hvad med Mike'en? Vi skal lige have... Hvad fanden? What the fuck? Har hun ikke en skraldespand? Der er sgu da en skraldespand lige der. Nå, vi skal have Mike'en i en klub. Jeg tænker, hun skal være en del af Eventyrernes Liga. Verden er et mystisk sted, der er fyldt med eventyr. Sørøverskibe og rumskibe kan findes rundt omkring hvert eneste hjørne, hvor de venter på at føre dig afsted til magiske lande og fjerne galakser. Hvem tør? Kun helte. Okay, og man skal være barn, og det synes jeg er mega cute. Og i klubben, der er Elsa. Det er selvfølgelig Elsa fra Frost. Lukas og Max. Og hun vil gerne være med i den her klub. Og hvad må de gerne? De må gerne lege på legepladsredskaberne, og de må gerne lege i skabet. Yeah, velkommen til eventyret. Okay, hun skal på eller i skole om lidt så. Men jeg tænker faktisk lidt, at hun... Nej, det kan vi ikke gøre med, hun skal i skole. Men jeg overvejer faktisk lidt, om de skulle tage en feriedag i dag alle sammen. For nu er det jo sådan... Ligesom... Okay, moren kan godt tage på arbejde, det er fint nok. Sådan alene. Hvor lang tid er det, hun skal? Hun er fri. Okay, hun er fri kl. 15, det er fint nok. Men jeg vil gerne have, at de andre skulle have en feriedag. Både fra skole og fra arbejde. Hvad var det for noget? Feriedag. Super. Og faren han skal også lige have en fri dag. Om 2 timer, så skal han også tage en feriedag. Fordi nu er det jo ligesom, sygeplejerske. Nu er det jo ligesom jul, og nu synes jeg ligesom, at de har lidt ferie nu-agtigt. Så moren, hun er jo ligesom læge, og læger har som regel ikke fri juleaften, eller det er ikke altid, at de har fri i hvert fald. Så hun bliver nødt til lige at arbejde lidt, men, og det her afsnit bliver altså også lidt længere, det håber jeg okay. Men det vil jeg rigtig gerne have, at de holder sådan et middagsselskab, og så fejrer juleaften. Jakob har taget en fridag, yay! Okay, og sult, det er bare super, du tager bare lidt at spise. Jeg kan godt lide, at hun sætter sig ind og sådan læser ind på hendes værelse. Har hun fået læst sine lektier? Er de færdige? Hun er ikke færdig med lektierne endnu. Altså. Jeg tror faktisk ikke engang, de kan sætte sig i sofaen. Det er derfor, de hele tiden står. Eller kan de godt det? Måske. Okay, det kan de godt. Super. Men hun sidder lige og læser lektier. Og når hun så har gjort det, så kan hun hoppe i bad. Og så kan hun... Okay, det er klamt. Gør den rent, og så kan hun bruge den. Og det er jo vist fint nok.
Og jeg tænker som julegave, så giver jeg dem sådan en ting hver, og så leger vi det noget, de har givet sådan hinanden. Hvorfor er det, de altid går derind? Det er mega mærkeligt. Okay, kan han ikke please rydde op? Jeg føler virkelig, der er sådan over det hele, altså det er virkelig beskidt. Var han ikke i gang med at lave is? Eller fik han lavet noget is? Stod der lige... Jeg tror der stod uanalyseret urinprøve. Jeg tænkte, hvad i alverden har du det for? Start et klubmøde. Han tager et mudderbad. Nej, vi har sgu ikke noget mudderbad her. Mester. Okay, hvis hun dropper og gør den rent. Hun kan godt bare bruge den, men han skal lige gøre den rent, fordi at... Yes, det skal han bare. Flyt grænsen i en time, men Simon er energisk. Rengøringsvandvid, tak. Please, have et rengøringsvandvid nu. For et flip, fordi det der hus, det ser virkelig forfærdeligt ud. Har han egentlig ikke også... Ja, han har orden til mig, super. Kan han egentlig ikke starte klub med, og så få dem herhen? Det kunne være mega nice. Bliv her, det kunne være mega fedt. Klubmedlemmerne har fået besked og er på vej. Hvis kunne de nemlig tage ud og træne alle sammen, altså sådan ud og løbe eller noget. Nice nok. Hun er sådan helt fin i det. Girl! Vi skulle altså bare ud og træne. Det er meget mærkeligt, der kommer det der uden de er kommet. Okay, og så tænker jeg lidt, at vi beder gruppen om at komme herhen. Altså, det er hende, der stinker sådan. Kan hun ikke please gå ud og tage et bad, tænker jeg sådan. Hvorfor er det han ikke? Jeg har lige bedt ham om at gøre rent, og så er han bare sådan... Står han bare stille. Ren og sådan ud, tak. Hvorfor er det kun de to, der kommer? Nå. Bedre end ingenting. Okay, jeg kan ikke magte, at han bare står og glor. Nu skal jeg nok rydde det her op for dig, altså det er utroligt. Nice snak, hvor det hyggeligt, de kom på besøg. Okay, hvad var det gerne, de må? De må gerne træne, og vi har ingen del. Okay, de må godt træne, så de kan tage ud og løbe. Hvad er det? Når man laver armbøjninger. Drik energisaft. De står bare sådan... Wow, jeg gik lige igennem ham. Snak om erobringer, lol. Klubber. Vælg en klubstemning. Skab en energisk stemning. Yes, man. Tal om følelser. Hun synger bare i bad, kan I høre det? Klubhåndtryk. Håndtryk fra fitnessbrød. Hvad skete der der? Så er det creepy. Jeg vil gerne have, at de skal ud og træne sammen, alle sammen. Drengerøvskrammer. Ej, hvor grineren. Jeg tror, han kan blive rigtig gode venner med ham der. Hvad fanden er det, han hedder? Marcus Flex. Kan hun ikke please gøre det skide toilet rent? Jeg får virkelig fnil over at se det. Hvad laver han? Okay, what are you doing? Ej, det er sådan, som om de sådan mødes hemmeligt over hjørnet. Wow. Jeg vil gerne have, at de skal ud og løbe alle sammen. Ah, hvor fedt. Okay, energisk løbetur. Nå, jeg troede, de alle sammen kunne tage ud og løbe, men det kunne de så åbenbart ikke. Okay. Jeg bedte dig om at gøre det rent, seriøst. Nå, det gad hun så åbenbart ikke gøre. Er der noget mad i køleskabet? Hun er pretty damn hungry. Det er der ikke. What you gonna do about it? Snup et hurtigt måltid. Yoghurt. Det er meget hurtigt. Hun har det meget dårligt, kan jeg se. Det ville jeg fandme også have, hvis jeg skulle gøre badeværelset rent. Hun kan lige gøre det der rent efter, og så kan hun kan lige lave servere brunch. Æg med toast. Og kan hun ikke også spørge om hendes venner har lyst til at komme over? Bliv her. Eventyrernes Liga klubmødet er i gang. Klubmedlemmerne har fået besked af på vej. Det er mega nice, man bare kan tilkalde alle ens venner på den måde. Nej, hvor er han sød. Hvad var det? Ej, hvor er han nuttet. Lukas Munk, Havenisserne og Eventyrernes Liga. Lær at kende. Nu er der gang ind. Han var ude at løbe, eller hvad? Hvad var der stod, han skulle? Flyt grænserne i en time, mens Simon er energisk.
Hvordan kan jeg flytte grænserne? Energisk klubstemning, og det troede jeg kunne i Manton. Nå, det er lige meget, det går sgu nok. Hvad betyder det der anspændt? Alt for mange pligter. Dogne simmer hader at gøre rent, hvor det grineren. Nu er sådan en rigtig doven teenager, der ikke gider at gøre rent. Men du bliver nødt til, Melissa, du bliver nødt til at vise, at du også gerne vil noget, ikke også? Hun er sur virkelig, mand. Nå. Hun kan også lige få lov til at gøre den her rent, så hun bliver endnu mere sur. Ej, nu er der også kommet en anden dreng. Hvor er det hyggeligt. Popkulturel reference. Ros lederen, eventyrens liga. Er det ham, der er lederen? Jeg ved ikke, om der er lederen. Er det ham, der... Hvem er lederen? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, det er hende pigen der. Hvorfor kunne hun ikke komme? Jeg har ikke rigtig brugt meget tid sammen med Lisa Bjergsen. Jeg går ud fra, at hun har gjort et godt stykke arbejde. Det er jo bare perfekt. Så skulle hun næsten også invitere hende. Hun er sgu da med en. Nå, hun blev ikke med i medlem af klubben. Idolerne, bedre invitation. Jeg tror også lige, vi prøver at... Nå, det overløber, jeg skulle lige sige, hvad fuck. Ej, det er emoer, hvor grineren. Emoer. Emo? Ja, emoerne. Men det var ikke den, jeg skulle trykke på. Det var idolerne. Lige så hørt, vi gider ikke tage det over. Jeg håber, hun kunne være det. Nå, hun er ikke med i nogen klub, men hun skal bare lige ses lidt mere med den der, hvad var de hed, idolerne, og så kan det være, hun kan blive bedre venner med dem, og så komme med i klubben. Det gik bare ikke særlig godt sidste gang. Nå, der sidder lederen. Jeg synes også, der var et eller andet underligt, at hun ikke var der. Hun sidder bare der og lektier, what the fuck. Hvad må de godt? Må de godt irritere? Hun er lejsyg, så hun kan godt lige irritere hende. Ej, det er ondt at gøre det. Aha. Inviterer Elsa til dans. Okay, når morgen kommer hjem fra arbejde, så starter vi juleaften. Og det er meget fint, der er alle mulige gæster her. Mindre de skrider alle sammen. Nu gør de det. Nu går hun også ud og løber. Nice nok. Kan han deltage eller sådan et eller andet? Eller er hun på vej væk? Bed gruppen om at komme herhen. Kan han ikke... Nej, okay. Nå. Han er energisk nu, han ikke det, så kan han... Han tager han er meget sulten, så kan han gå ind og... Ja, det er fint nok, han bare lige gør og tager armbåndinger. Okay, og så kan hun... Kalde til måltid. Hun er meget anspændt. Jeg elsker det der, hvad hun havde at gøre rent. Det er mega grineren. Og så skal hun kalde til måltid, så kommer alle hen og tager noget at spise. Eller i hvert fald dem, der har lyst. Mike har opnået niveau 6 i sociale færdigheder. Simon blev nu mindre trist af at snakke med store tøjdyr. Er alle dem fra hans klub bare skrevet? Nej, nogen er der vist stadigvæk, tror jeg. Okay. Hvad skal de her spise aftensmad? Hvor meget har hun egentlig i færdighed til at kunne lave mad? Niveau 6. Jeg tænker bare på, kan hun egentlig lave en... Kan hun lave den der steg? Jeg mener, hvis man kan lave en steg. Men jeg ved ikke, om hun har... Chiligryde. Zombiekage. Spaghetti. Ej. Den er ny, er den ikke det? Den har da ikke været der, han det? Fransk toast. Oh my god. Chokoladesmåkager. Der er kommet nyt mad, venner. Det er jeg sikker på, det er. Eller hvad? Eller er det bare mig? Nå, men vi kan lave chiligryde til jul. Ej, hvor hun er sur. Det er fandme irriterende, jeg hele tiden skal lave alt arbejde, når de andre bare sådan sidder. Jeg har fandme lavet mad, når nu er jeg bare... Nu er der ikke engang plads til, at jeg kan sidde, altså det er mig, der lavede maden. Hvad med det? Er han også en del af... Han er en del af fitnessbruderne. De er alle sammen bare gået ud for at løbe, what the fuck? Okay, jeg tænker, hun kan lige invitere hendes boyfriend over. Ham der, han til også Max. Nå, hun sang med det derfor. Ham der, Sergo, eller hvad han hedder. Han virker altså ret... hun sender ham lige en glad sms. Eller bare send en sms. Nå, jeg troede, hun kunne sende... Nå. Christoffer.
Inviter ud til at hænge ud herovre. Inviter ud til at hænge ud herovre. Hvem er det? Er det ham Sergo eller Sergo eller fuck han hedder? Christian Munk, nej. Nå, nu har moren snart fri. Jeg tænker bare, hvor kan de sidde henne? Vred. Åh nej, hvad er hun sur over? Det er fordi han er ond. Oh my god. Ubehagelig samtale. Skal de slås? Kan de slås? Gør har musiksmag. Han er ikke lederen, jeg skulle sige fuck mig, men så er man lederen, må blive smidt ud af klubben med det samme. Kan de ikke slås? Jeg vil gerne have, at de skal slås. Fornærm ansigt. Prøv at starte en slåskamp. Jeg elsker, når de slås af Sims, det er det bedste. Hvem fanden er det, der synger sådan? What? Hvem er det, der går i bad? Ej, hvor griner, så hun bare gået i bad. Nå. Nu moren kom hjem, hun er bare sådan, hvem er alle de her mennesker? I have no idea who this is. Okay. Moren hun er meget træt, så hun går lige op og sover lidt. Nej, det gør hun sgu ikke. Nu skal de have lavet det her middagsselskab. Om hun er træt eller ej, så må hun lægge sig til at sove senere. Planlæg social begivenhed. Jeg må også undskylde, jeg hoster så mange gange, men jeg er syg. Og det er ikke super fedt, så... Kom nu. Nå. Se dansefest er noget nyt, noget de kan lave. Husfest, de skal lave et middagsselskab. Der har hun allerede, eller har de allerede fået en guld vært. Det skal være Sarah, Melissa og Jacob. Gæster. Nu er der jo en masse i forvejen, men altså... Ja, bare alle mulige random mennesker er sådan set ligeglad. Leverandør. Nej, ved du hvad? Det er fint nok, det laver vi selv. Så yes. Og det skal være i Knirkehytten. Jeg elsker seriøst det navn. Så, nu kan hun lige... Ændrer det sig? Ja, det ændrer sig. Jeg elsker seriøst hendes tøj, det er bare sådan on fleek. Så hun går lige hen, og så laver hun... Nu har de også lidt med der, det er sådan brunch. Lav et gourmetmåltid. Urtekrydder og laks. Det kunne hun lave. Det er en god aftensmad til... en god ret til juleaften. De skal ændre deres tøj. Okay, hun endte ikke med at komme i en slåskamp her, tror jeg ikke. Nå, en kasse af hende, var det sødt. Det kan være, at han kan få hende til at være lidt mere... Man læser lige lidt af på ham, selvom det ikke er så er det godt gjort. Hvad laver hun? Hun går på toilettet for at lave maden. Ej, det er så åndssvagt. Er det fordi, der ikke er plads herinde, eller hvad? Forstår det ikke? Tror jeg måske. Griner nok, der er bare mega meget fyldt i huset. Så skal vi høre lidt musik, og det skal være skift station til vinterferie. Det er virkelig, virkelig mærkeligt, at hun laver mad i køkkenet, eller ude i badeværelset. Ej, hvor er det hyggeligt. Så er der juleaften. Woohoo. Nu skal hun også skifte sit tøj. Skift tøj til formelt 2. Og så vil hun gerne se ham i... Ved om at se tøj formelt. Gør hun lige ved dem alle sammen. Ej, ikke ved dem alle sammen. Nogle af dem i hvert fald. Dem som ikke har særligt pænt tøj på. Nu skal jeg introducere her. Ej, hvor hun træt, Sarah. Det er helt forfærdeligt at kigge på. Jeg elsker den her kjole, den var så pæn. Det var sådan... Åh. Beautiful. Nu har det ikke særlig sjovt, så jeg tænker, hun lige kan danse lidt. Dans. Ej, hvor de hygger, hva'? Ej, hvor de hygger. Kommer der flere mennesker? Det gør det åbenbart. Okay, skal vi se, hvad laver han? Han er energisk, så han kan putte det i køleskabet. Han kan lige fylde bakke, så der kan komme nogle drinks on the table, man. Det er ret smart, når der de ikke har et en drink. Når de ikke har en bar, så er det meget smart.
Få Simmer til at lytte på musik. Han skal lige takke dem for at være kommet. Lille præsentation. Hvor fanden er maden henne? Har hun seriøst kun lavet... En løgn. Har hun kun lavet én tallerken, jeg tror. Jeg tror hun... Har lavet hun ikke i familiestørrelse? Hvor fanden har hun placeret den henne? Wow, det er mærkeligt, nå. Så må du ud i køkkenet igen, Sara. Det går ikke, du bare laver et gourmetmåltid. Jeg synes altså, jeg valgte, hun skulle... Det var sgu da underligt. Jeg valgte sgu da familie, eller feststørrelse. Så må hun gå ud igen. Og folk, de tager lidt drinks. Ej, hvor er det hyggeligt. Okay, og hvor er hendes kæreste henne? Jeg vil faktisk gerne have Melissa, hun skal have det der sjove skab. Vi har 46 kroner, så jeg tror ikke, hun har råd til det skab. Så det. Og... Bed hun ikke ham om at skifte tøj? Det synes jeg altså, hun gjorde. Det gjorde hun så åbenbart ikke alligevel. Bed om at skifte tøj. Formelt tøj. Lav noget kaffe eller te. Jamen det kan vi sådan set. Jo, det kan vi godt. Der er en kaffemaskine her. Det kan faren lave. Han kan lige lave lidt kaffe. Og så skal han lige sige tak for at være kommet. Vælge præsentation. Og sige tak for at være kommet. Ej, en god fest, var. Nu har jeg ikke rigtig mulighed for at give dem nogen gave, fordi at jeg har 17 kroner, så ja. De får nogle julegaver på nogle andre tidspunkter, når det er overstået med det her juleværk. Ja, det havde jeg ikke lige tænkt over. Hvad laver hun? Altså, kommer der flere mennesker? Det er lige der kommer ind til, og jeg tænker, what the fuck? Han kan også lige fylde, når han har lavet kaffe. Kan han lige fylde... Nå, vi har ikke råd til det. Hehe. Hehe. Nu har vi simpelthen 9. Hvor meget koster den her? Skattekorten. Jeg føler, vi kan bruge deres skattekort til den. Dem her kan vi sælge. 100? Ja, super. Den kan vi også sælge. Yes, super. Nu har vi alligevel 600, det er også meget. Hun kan bare ikke komme forbi for at lave det skide mad. Seriøst, jeg er gået i stykker nu. Ej, kaffemaskinen går i stykker. Livsfarligt, mand. Den ordner vi på et andet tidspunkt. Hehe. Okay, hun er meget træt. Når hun lader maden, så går hun i seng. Ellers så falder hun i søvn. Det er okay, så jeg ved godt, du lugter, og du er mega træt og sådan noget, men nu må du lige have maden. Og så skal hun også lige invitere til, eller hvad hedder sådan noget. Kald til måltid. Og når hun har gjort det, så kan hun gå op i seng. Så. Please ikke falde i søvn på røven. Kom nu, kald nu til måltid. Så, nu kan du gå i seng. Nu virker det som om folk de har styr på dig med. Ja, du kan også godt gå på toilettet, hvis du har lyst til det. Men nu er der altså lige en derude. Ej, hvor de hygger, det er mega hyggeligt, de holder juleaften. Eller i hvert fald et middagsselskab. Hun har det godt. Han har det også godt. Hun har det også rigtig godt. Hun lugter meget. Fortæl vittigheder. Fortæl vittighed til ham her. Sjov præsentation. Du kan også fortælle vittigheder til hende her. Sjov og fortæl vittigheder om elefanter. Ej, hvor er han sød, han går rundt og gør rent. Han er bare sådan, hvor er det klamt. Jeg har brug for det meget mere rent herinde. Det gør ikke så meget, hvis vi ikke får guld eller sølv, fordi at... Det har vi fået, men... Bare det, vi holder et middagsselskab. Nej, hvem skrider? Ej, hendes kæreste. Han må ikke gå. Hun er gået i seng, det var super. Kan vi lige sætte den på autolys? Så er det sgu da klart, at vi får sådan nogle vilde regninger, hvis de ikke slukker lyset efter sig. For Simmer til at lytte til musik på samme tid, så kan man trykke
Lyt til... Ja, bare lyt til musik. Så tror jeg, hvis de alle sammen lytter. Er det Cassandra Spøg, vi har inviteret? Ja, åbenbart. Man tager det ind og se, hun bliver voksen. Kom nu. 5 dage. Opnåede niveau 2 i dansefærdighed. Nice nok. Åh nej, hvad skal hun gøre nu? Uhøflig præsentation. Hvorfor vil hun det? Det er da dumt. Nå, det hun skulle selv om. Okay, jeg tror, han bliver nødt til... Jeg gemmer lige, og så bliver han nødt til at lave den der kaffemaskine der, fordi ellers... Også hvis der er vand dernede, så går det bare fuldkommen galt på et tidspunkt. Jeg håber, det er okay, den her video, eller den her video bliver længere end forventet. Og end I plejer, men jeg tænker bare, at nu har I sådan savnet den her serie rigtig meget, så det kunne være, at et lidt længere afsnit vil være okay. Hvad fanden er det? Er det ikke hende der fra madgourmisterne? Nej, ikke hvad snakker jeg om? Gourmandisterne, jeg kan slet ikke snakke. Nu prøver han i hvert fald at rabat. Grunden til, at jeg sådan gemmer ind, det er, fordi jeg er altid bange for, at de får stød eller sådan noget andet. Så den er også gået i stykker. Seriøst, men hvad sker der for det her mob efter? Nå, den ligger der! Så er det sgu da... Jeg synes nok, hun lavede et eller andet. Ej, kæft, mand. Nå, så er de sgu nok med de næste 40 dage, mand. Griner nok. Nå. Og så stiller vi den også herhen. Ej, hvor sjovt nok. Er folk gået hjem, eller er de sådan ovenpå, eller hvor er de henne? Nå, hun er i hvert fald rigtig træt. Hvad lavede hun lige hende der? Nå. Jeg tænker lige, at han kan gå ud og se hende her efter. Og så snakke med hende. Vær smirrende. Hun vil gerne prøve lidt på de her kvinder rundt omkring i de her Sims-byer. Er hun skrevet nu? Nå. Hun må ikke gå. Nå, nu snakker om ham. Ej, de er kærester! Eller hvad? Okay, de er kærester. Så var det nok derfor, at hun ikke ville noget sammen med ham. Så skal han sgu nok ikke rigtig prøve noget på hende. Men jeg tror, det var det for det her afsnit, venner. Jeg håber, at I kunne lide det, også selvom at det var lidt længere, end de andre afsnit plejer at være. Det virker som om folk de er på vej hjem nu. Men jeg håber i hvert fald, I kunne lide det. Og hvis I kunne det, så husk at give den et like, og skriv i kommentarerne, hvad I synes om det, og hvad I synes om de her lidt julede videoer. I de næste videoer, jeg kommer til at lave med Nielsen-familien, der kommer der til ikke at være julepynt, fordi at nu er juletiden jo overstået. Så jeg håber, I kunne lide videoen. Tak fordi, at I så med, og ses I bare i min næste video. Hej hej! Nedenunder og så op ovenpå. Okay, det giver ingen mening der. Nå, ej, de kan ikke gå igennem der. Ej, wow, det er mærkeligt. Nå. Men hvad hedder det? Det er fordi, de er jo nogle simmer, der ligesom oprindeligt var i spillet, så det er derfor, man hele tiden bliver ved med at se dem. Og det her fitnesscenter er jo gigantisk. Altså, det er jo helt åndssvagt. Okay, Marcus Flex, han er vist... Han er klublederen. Hvis han skal snakke lidt med... Okay. Er der nogen, der er ved at dø? Eller... Ja. Vi skal i hvert fald snakke med manden Melen. Manden Melen, skifter Melen. Inviter manden Melen til energisk træning. Oh my god. Det kunne synes være det sjoveste. Det er jo totalt åndssvagt, der ikke er nogen dør her, de skal hele vejen ned. Nå, nu er der i hvert fald rigtig, rigtig mange mennesker her. Og nu har han inviteret manden Melen, og... Ej, det er Mia Jensen, der kommer der. Hvor sjovt. Eller er det? Det mener jeg, hvis det er. Ja, jeg var korrekt. Nå, det var ved at sige, det var, at Jacob han er begyndt at blive sådan en, der kommer til at kigge på lidt flere piger, end han måske burde. Jeg hele tiden bare kigger på andre end Sara. Så nu kommer han lige til at flirte lidt med hende her. Hvad hedder hun? Clara Bjergsen eller sådan et eller andet. Oh my god! Han er bare sådan helt casual. Ej, nu skal jeg lige træne. Ej, hvor er det mærkeligt, virkelig. Jeg vil så gerne have, at han skal have et barn med Nana fra 100 Baby Challenge, så jeg håber virkelig, at han møder hende. Prøv lige at høre den lyd, der er om her. Seriøst, mand. Nå. Så hun lige til det, eller? Okay, hun vil ikke flytte med ham. Afvist! Wow, han har også bare en vild tatovering. Hvad var det, han hed?
Joachim Pral. Okay, han har et kajtet møde med en fra klubben, eller fra fitnessbrødrene. Clara Bjergsen. Ja, hvad kan jeg gøre ved det altså? Han prøvede jo ligesom. Så er der også hende her, hvad hedder hun? Hun hedder Eva Capri, eller andet. Han prøver også lige at snakke lidt med hende. Det er ret vildt, hvor mange mennesker der er lige nu. Ej, det er vildt fedt, man kan sådan se ned over her. Nice. Det er mega fedt, det her fitnesscenter. Er hun... Wow, sikke en tatovering, du har, girl. Okay, spørg Eva om at være mentor. Hvad? Nej, ellers tak. Hun er flirtende. Flirt. Han er meget energisk, ja. Det er bare lidt mærkeligt, at han er sammen en samtale med hende der. For helvede altså. Det er da utroligt. Du er selv flirtende, så gider du ikke engang flytte med ham. Nå, jeg tænker lidt, at han måske... Jeg sidder bare og snakker sådan helt casual med døden. Bare sådan, som om han var helt almindelig menneske. Kan han ikke gå ned og gøre et eller andet sammen med hans... Hop for gruppe. Spring ned i bassinet. Bagvendt salto, kanonkugle. Ej, seriøst, det skal vi prøve. Det er lidt akavet, han har prøvet at flytte dem begge to. Kom nu, du skal ned og springe fra vippen. Kommer alle så ned og ser på ham, eller hvad? Det kan jeg huske. Så er han fandme klar til at springe. Kom så, yeah! Okay, det er jo ikke... Det ser virkelig ud som, hun ikke gjort. Det er nice nok, hele familien, hele klubben kommer herned. Kan de ikke springe? Kan de bade nøgen? Hehe. Bade nøgen sammen. Alle sammen. Ej, okay, det er måske lidt mærkeligt, hvis de alle sammen bader nøgen, er det ikke det? I en svømmehal. Svøm energiske baner. Sara har tjent 184 i dag, hun gjorde et godt stykke arbejde. Jeg tænker faktisk lidt, at vi bare lader ham være her, og så kan han sådan lidt chill med hans venner, og ja, bare snakke med dem og sådan være her, så kan vi tage tilbage og så spille lidt på de andre, så det tror jeg vi gør. Så er vi tilbage i knirkehytten, og det irriterer mig seriøst så meget, at de bliver ved med at lave mad herude. Det er seriøst. Hallo, du har et køkken, brug det. Hvad? Okay. Tag din mad, spis salat fra haven. Og jeg kan ikke finde ud af, har hun tabt sig? Jeg tror lige hun... Okay, det er fordi han er på pause. Skift tøj til... Nøgen, forstår du det? Ha! Dine simmer kan ikke klæde sig af foran et barn. Okay, det giver også rimelig meget god mening. Hvorfor fanden... Ej, det er mærkeligt. Okay, og Melissa, hun er stået op. Stop for de døde. Og hun skal også være medlem af en gruppe. Jeg ved ikke, om hun skal lave sin egen, eller om hun skal blive medlem af en. Idolerne. Det kræver meget at se så godt ud. Perfektion er ikke noget, man kommer sovende til. Alle har brug for nogen, de kan se op til. Det er derfor, vi har idolerne. Drik kaffe. Vær led mod medlemmerne af overløberne. Og prøv tøj. Det kunne sgu da være en meget god gruppe for hende, kunne det ikke det? Det store brus, det er deres hjemsted, det er svømmehallen i Winterberg. Det er meget nice, vi kommer til at være lidt derovre også med den her familie. Så den tænker jeg godt, hun kan være med det. Sergo. Jeg ved ikke. Kan man ikke se noget om ham? Sofia. Nice nok, det synes jeg, vi skal bede om invitation. Hej Melissa, jeg hørte, at du gerne vil være medlem af idolerne. Kom og hænge ud med os, og hvis det går godt, kan du bede om en invitation af idolerne. Hun skulle arbejde kl. 6, så det kan hun nok godt nå. Vi mødes ved det store brus, find badetøjet frem og mød os ved svømmebassinet. Det kommer til at være meget koldt, fordi at der er jo vintertema på lige nu. Men ja, vi ses der. Det er mega nice, vi kommer til at sådan at få få vores simmer fra Nielsen-familien i nogle klubber. Yeah. Starter et klub med. Melissa må hellere gøre et godt førstehåndsindtryk på idolerne, der holder et møde nu. Hun bør socialisere med klubmedlemmerne og bede om invitation til idolerne, hvis det går godt. Hvad var det? Nej, Chest Sunny. Nej, hvad står der? Chest Johnny, jeg ved aldrig, hvordan man udtaler navn. Venlig præsentation, og... Hvad var det? Er han teenage? Nå. Venlig præsentation, han tager faktisk ret godt ud. Så hun ligner lidt, han ligner lidt hendes far, fordi han er sådan... Ja, det der hår. Okay, er det en indendørs pool eller en udendørs?
Wow, det er forvirrende det her. Wow, det ser nice ud, mand. Griner. Okay, jeg tror det er udendørs, men sådan. Hvor fedt, det ligger sådan i noget vand. Okay. Er der sne? Jeg forstår det ikke. Det er der vist, men er det ikke rigtigt? Nå, jeg ved det ikke. Vi må lige se. Hun skal indenfor nu. De skal op og bade. Hop i vandet. Og hun skal... Den genstand er i broen. Okay, så må hun jo vente, altså. Snak sammen her. Vi spoler lige, fordi det er et virkelig stort rum, det her. Det tager rimelig lang tid, hun kommer derhen. Sådan. Og så skal hun springe ned i bassinet. Kanonkugledyk. Kæft, en stor pool, mand. Men så er det noget med, at så kan de jo... De her baner her, så er det dem, vi svømmer. Det er jo dem, der jeg var forvirret over, dengang jeg lavede en video på alle de ting, der var med i byg. Og så tror jeg, de kan svømme på de her baner her. Er hun teenager? Ja, hun er teenager. Luna Villarreal. Wow, så er den, mand. Vildt nok. Er hun også en del af idolerne? Nej, hun ikke. Okay, jeg tænker, hun kan... hun må ikke smutte Viola. Eller Luna, eller hvad hun hed. Hvad hed hun egentlig? Luna, ja. Kald hen. Luna! Hvad laver de? Hvorfor står de derhen? Det er sgu da mærkeligt. Kald hen. Kom nu. Hvorfor er det hun... Okay. Så må hun jo bare lade være. Hvorfor er det er vildt mærkeligt, at de alle sammen står der? Nå, så må de gå ind, og hun kan passe barn. Woohoo! Hvad må de godt, hvad må de ikke? Nå, det ved jeg ikke endnu, egentlig. Eller hvad, kan jeg se det herinde? De vil gerne drikke kaffe og være led mod medlemmer af overløberne og prøve tøj. Undskyld. Okay. Det er spændende. Der er sgu da en skraldespand lige der. Nå, vi skal have Maiken i en klub. Jeg tænker, hun skal være en del af Eventyrernes Liga. Verden er et mystisk sted, der er fyldt med eventyr. Sørøverskibe og rumskibe kan findes rundt omkring hvert eneste hjørne, hvor de venter på at føre dig afsted til magiske lande og fjerne galakser. Hvem tør? Kun helte. Okay, og man skal være barn, og det synes jeg er mega cute. Og i klubben der er Elsa. Det er selvfølgelig Elsa fra Frost. Lukas og Max. Og hun vil gerne være med i den her klub. Og hvad må de gerne? De må gerne lege på legepladsredskaberne, og de må gerne lege i skabet. Yeah, velkommen til eventyret. Okay, hun skal bare eller i skole om lidt så. Men jeg tænker faktisk lidt, at hun... Nej, det kan vi ikke gøre med, hun skal i skole. Men jeg overvejer faktisk lidt, om de skulle tage en feriedag i dag alle sammen. For nu er det jo sådan... Ligesom... Okay, moren kan godt tage på arbejde, det er fint nok. Så er det alene. Hvor lang tid er det, hun skal? Hun er fri. Okay, hun er fri kl. 15, det er fint nok. Men jeg vil gerne have, at de andre skulle have en feriedag. Både fra skole og fra arbejde. Hvad var det for noget? Feriedag. Super. Og faren han skal også lige have en fri dag. Om 2 timer, så skal han tage en feriedag. Fordi nu er det jo ligesom, sygeplejerske. Nu er det jo ligesom jul, og nu synes jeg ligesom, at de har lidt ferie nu, agtigt. Så moren hun er jo ligesom læge, og læger har som regel ikke fri juleaften, eller det er ikke altid, at de har fri i hvert fald. Så hun bliver nødt til lige at arbejde lidt, men, og det her afsnit bliver altså også lidt længere, det håber jeg okay. Men det vil jeg rigtig gerne have, at de holder sådan et middagsselskab, og så fejrer juleaften. Jakob har taget en fridag, yay! Okay, og sult, det er bare super, du tager bare lidt at spise. Jeg kan godt lide, at hun sætter sig ind og sådan læser ind på hendes værelse. Har hun fået læst sine lektier? Er de færdige? Hun er ikke færdig med lektierne endnu. Altså. Jeg tror faktisk ikke engang, de kan sætte sig i sofaen. Det er derfor, de hele tiden står. Eller kan de godt det? Måske. Okay, det kan de godt. Super. Men hun sidder lige og læser lektier. Og når hun så har gjort det, så kan hun hoppe i bad. Og så kan hun... okay, det er klamt. Gør den rent, og så kan hun bruge den. Og det er jo vist fint nok. Og jeg tænker som julegave, så giver jeg dem sådan en ting hver. Og så leger vi det noget, de har givet sådan hinanden.
Hvorfor er det, de altid går derind? Det er mega mærkeligt. Okay, kan han ikke please rydde op? Jeg føler virkelig, der er sådan over det hele. Altså, det er virkelig beskidt. Var han i gang med at lave is? Eller fik han lavet noget is? Stod der lige... Jeg tror, der stod uanalyseret urinprøve. Jeg tænkte, hvad i alverden har du det for? Start et klubmøde. Han tager et mudderbad. Nej, vi har sgu ikke noget mudderbad her. Mester. Okay, hvis hun dropper og gør den rent. Hun kan godt bare bruge den, men han skal lige gøre den rent, fordi at... Yes, det skal han bare. Flyt grænsen i en time, men Simon er energisk. Rengøringsvandvid, tak. Please, have et rengøringsvandvid nu. Først får et flip, fordi det der hus, det ser virkelig forfærdeligt ud. Har han egentlig ikke også... Ja, han har orden til mig, super. Kan han egentlig ikke starte et klubmøde, og så få dem herhen? Det kunne være mega nice. Bliv her, det kunne være mega fedt. Klubmedlemmerne har fået besked og er på vej. Hvis kunne de nemlig tage ud og træne alle sammen, altså sådan ud og løbe eller noget. Nice nok. Hun er sådan helt fin i det. Girl! Vi skulle altså bare ud og træne. Det er meget mærkeligt, der kommer det der uden de er kommet. Okay, og så tænker jeg lidt, at vi beder gruppen om at komme herhen. Altså, det er hende, der stinker sådan. Kan hun ikke please gå ud og tage et bad, tænker jeg sådan. Hvorfor er det han ikke? Jeg har lige bedt ham om at gøre rent, og så er han bare sådan... Står han bare stille. Ren og sådan noget, tak. Hvorfor er det kun de to, der kommer? Nå. Bedre end ingenting. Okay, jeg kan ikke magte, at han bare står og glor. Nu skal jeg nok gå det her op for dig, altså det er utroligt. Nice, tak. Var det hyggeligt, de kom på besøg. Okay, hvad var det gerne, de må? De må gerne træne, og vi har ingen del. Okay, de må godt træne, så de kan tage ud og løbe. Hvad er det? Nogle laver armbøjninger. Drik energisaft. De står bare sådan... Wow, jeg gik lige igennem ham. Snak om erobringer. Lol. Klubber. Vælg en klubstemning. Skab en energisk stemning. Yes, man. Tal om følelser. Hun synger bare i bad, kan I høre det? Klubhåndtryk. Håndtryk for fitnessbrud. Hvad skete der der? Så er det creepy. Jeg vil gerne have, at de skal ud og træne sammen, alle sammen. Drengerøvskrammer, ej hvor grineren. Jeg tror, han kan blive rigtig gode venner med ham der. Hvad fanden er det, han hedder? Marcus Flex. Kan hun ikke please gøre det skide toilet rent? Jeg får virkelig fnil over at se det. Hvad laver han? Okay, what are you doing? Ej, det er sådan, som om de sådan mødes hemmeligt over hjørnet. Wow. Jeg vil gerne have, at de skal ud og løbe alle sammen. Ah, hvor fedt. Okay, energisk løbetur. Nå, jeg troede, de alle sammen kunne tage ud og løbe, men det kunne de så åbenbart ikke. Okay. Jeg bedte dig om at gøre det rent, seriøst. Nå, det gad hun så åbenbart ikke gøre. Er der noget mad i køleskabet? Hun er pretty damn hungry. Det er der ikke. What you gonna do about it? Snup et hurtigt måltid. Yoghurt. Det er meget hurtigt. Hun har det meget dårligt, kan jeg se. Det ville jeg fandme også have, hvis jeg skulle gøre badeværelset rent. Hun kan lige gøre det der rent efter, og så kan hun kan lige lave servere brunch. Æg med toast. Og kan hun ikke også spørge om hendes venner har lyst til at komme over? Bliv her. Eventyrernes Liga klubmødet er i gang. Klubmedlemmerne har fået beskeder på vej. Det er mega nice, man bare kan tilkalde alle ens venner. På den måde. Nej, hvor han sød. Hvad var det? Ej, hvor han nuttet. Lukas Munk, Havenisserne og Eventyrernes Liga. Lær at kende. Nu er der gang ind. Han var ude at løbe, eller hvad? Hvad var der stod, han skulle? Flyt grænserne i en time, mens Simon er energisk. Hvordan kan jeg flytte grænserne? Energisk klubstemning, og det troede jeg kunne, imens han...
Nå, det er lige meget. Det går sgu nok. Hvad betyder det der anspændt? Alt for mange pligter. Dogne simmer hader at gøre rent. Var det grineren? Nu er sådan en rigtig doven teenager, der ikke gider at gøre rent. Men du bliver nødt til, Melissa, du bliver nødt til at vise, at du også gerne vil noget. Ikke også? Hun er sur virkelig, mand. Nå. Hun kan også lige få lov til at gøre den her rent, så hun bliver endnu mere sur. Ej, nu er der også kommet en anden dreng. Hvor er det hyggeligt. Popkulturel reference. Ros lederen, eventyrens liga. Er det ham, der er lederen? Jeg ved ikke, om der er lederen. Er det ham, der... Hvem er lederen? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, det er hende pigen der. Hvorfor kunne hun ikke komme? Jeg har ikke rigtig brugt meget tid sammen med Lisa Bjergsen. Jeg går ud fra, at hun har gjort et godt stykke arbejde. Det er jo bare perfekt. Så skulle hun næsten også invitere hende. Hun er sgu da med. Nå, hun blev ikke med i medlem af klubben. Idolerne, bedre invitation. Jeg tror også lige, vi prøver at... Nå, det overløber, jeg skulle lige sige, hvad fuck. Ej, det er emoer, hvor grineren. Emoer. Emo? Ja, emoerne. Men det var ikke den, jeg skulle trykke på. Det var idolerne. Hvis jeg har hørt om, vi gider ikke tage det over. Hej alle sammen, og velkommen tilbage på min Mia X Semi-kanal. Jeg har i dag endnu et afsnit til jer i Nielsens familien, og jeg kan ikke huske, hvad nummer det er, men det kan I jo se ned i titlen. I sidste afsnit, hvis I kan huske det, det vil være lidt tid siden, jeg har lagt afsnit op for den her familie her. Men der var Melissa jo i byen, og hun ligger stadigvæk og sover. Og hun skal faktisk på arbejde lige nu, eller pjekker hun fra? Nå, det er skolen, hun pjekker fra. Nå jo. I remember. Hun skal på arbejde klokken 18 i aften. Det tænker hun godt kan tage afsted til. Der har hun sovet sin tømmer med nød. Hun er sulten, og hun er træt, men hun sover lige nu. Faren, hvad laver han? Har du lige tisset på gulvet? What the fuck? Mop helt vildt. Og så tænker jeg lidt, at han går ind, og så det der hår, ikke? Og jeg ved ikke, jeg synes, jeg vil blive lidt træt af hans hårforsyre. Jeg ved ikke, det er sådan irriterende. Det er pænt nok, men det er ikke sådan... Jeg vil gerne have, at han skal sådan noget lidt andet hår. Og så kan jeg lige vise jer de nye ting, der er kommet i nye venner i... Altså det nye tøj, der er kommet til de små børn. Men de kommer stadigvæk til at have juletøj på indtil næste afsnit. Men vi giver ham lige en ny frisyre. Og der er jo nemlig kommet nogle med nye venner. Okay, nej. What the fuck? Ej, looking good in the neighborhood. Ej, hvor sjovt. Han minder mig om Trey fra Sex and the City. Jeg ved, Charlottes... sådan en af hendes store forelskelser. Ej, hvor sjovt nok. Det er bare fordi, det sådan, håret ligger sådan der. Ej, det ser færdigt ud. Jeg ved ikke, det synes ligner flødeskum eller sådan noget. Så sådan, det ved jeg ikke, hvis man gør sådan her. Ligner flødeskum. Den her tænker jeg godt, vi kan give ham. Ja, det vil være så lille, hva'? Jeg kan bare ikke huske, om han har sort, eller om han har brunt hår. Oprindeligt. Jeg tror så oprindeligt, han har brunt hår. Nu giver han i hvert fald brunt hår. Han har sådan lidt en... hans frisyr, den kan godt lige ændre lidt. Nej, han skal i hvert fald ikke have den her på. Eller skal han? Maybe not. Okay, nu har jeg i hvert fald forgivet ham. Skal vi se, om frisyren har ændret sig i alle hans... Det synes det værste, når de gør det. Så skal man sådan gå ind og... Se, det havde ikke gjort det i hverdagstøj. Typical. Så går vi lige ind. Der er også den her. Eller hvad? Den her, synes jeg. Og den er ændret i... Ej, det synes jeg faktisk klæder ham rigtig godt. Synes I ikke det? Det synes jeg i hvert fald. Ej, hvor det irriterende, at den ikke ændrer det i alt. Det var sådan... Hello. Ej, det klæder ham faktisk rigtig, rigtig godt. Og formelt... Ej, hvor det irriterende. Okay, jeg går lige ind og ændrer alt håret på ham. Nu fik jeg ændret hans hår i alle hans frisyrer, og nu kan jeg lige vise jer, hvad for noget tøj, der er kommet med. Det er lidt forskelligt i piger og dreng, så... Jeg tænker, at jeg i 100 Baby Challenge lige viser, hvad der er til drengene. Men vi pigerne, nu skal vi lige se, om vi kan... Okay, vi gør det bare her. I toppet, der er der kommet... Eller jeg tror, noget af det er sådan det samme. De her to ting er både ved pigerne og drengene. Det er mest ved kjoler og sådan noget. Jeg tror faktisk ikke, der er noget ved drengene, som der ikke er ved pigerne. Så, ja. Men i hvert fald, der er den her, som er sådan lidt en fodboldtrøje-agtig noget. I kan ikke så godt se det for hendes hår, men der er sådan en mærke på, og så kan man vælge den i forskellige farver. Så er der den her, som også er rigtig, rigtig sød. Den er faktisk vildt sød. Der er sådan nogle små lapper på, skuldrene. Albuerne. Og ja, det er vist den eneste sådan trøje-agtige, der er. Yes.
I was right. Skal vi lige gå tilbage. Yes, og så er der vist ikke nogen nye bukser, så vidt jeg ved. Nope. Der er heller ikke nogen... Jo, der er vist nogle nye sko, sådan nogle små. Jo, der er de her 2. 3. Der er den her. Jeg synes, de her 2 her, de ser forfærdelige ud. Jeg ved ikke, jeg vil aldrig give mine børn det. Eller måske, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, de ser sådan lidt robust og lidt voldsomt ud. Men der er dem her. De er faktisk rigtig søde. Det ligner lidt nogle... Hvad hedder det? En blanding mellem Converse og bowlingsko. Jeg ved ikke. Og... Går lige tilbage. Yes, så ved formelt, eller ved kjoler, der er der kommet nogle nu. Og forresten, så er der kommet en opdatering, eller hvad hedder fest, eller ikke festpakken, hvad hedder det, julepakken er blevet opdateret, så der er kommet nogle nye kjoler og sådan noget, men det kan I gratis gå ind og se. Men blandt andet den her kjole, for eksempel, den er kommet, og den er bare så sød. Og det virkelig minder mig sådan lidt om Elsa fra Frozen. Men der er kommet de her 2, og de er bare så søde virkelig. Jeg ved ikke, når jeg ser den her, så tænker jeg bare sådan... En eller anden fransk pige eller sådan et eller andet. Monika hun bare den der lille hat. Ej, det er simpelthen så sødt. Det er næsten lige før jeg giver hende det her outfit. Det er så sød virkelig. Og så er der den her. Hvorfor trykker jeg på den? Så den her, den er også virkelig, virkelig sød. Sådan både hverdags og fest. Formelt. Den er bare så sød. Så cute. Yes, og så er der vist ikke andet, så vidt jeg ved. Så er der selvfølgelig... Napoleon. Jeg tror faktisk ikke, der er andet. Jo, der er dem her. Jeg synes, der var et eller andet. Det kunne måske godt give hende til den her. Det kunne faktisk være vildt sødt. Ej, det giver vi hende til. Ej, det er sådan lidt sådan noget julesokker. Der er også dem i sort. Ej, vi giver den i rød. Super. Det var faktisk alt det tøj, der er til børnene. Der er ikke særlig meget, men der var... der er også nogle frisyrer. Og der er faktisk... det er både det samme til pigerne og drengene. Eller nej, der er nogle frisyrer der. De her 2 frisyrer er til drengene. Eller er der også til drengene. Og så de her 2 frisyrer er der ved pigerne. Som vi kan se. Men først er den her. Den er faktisk rigtig fin. Den er lidt sød. Den har sådan lidt volumen. Så er der den her. Som også er rigtig sød. Du kan både bruge den til piger og drenge. Og så er der den her. Som faktisk er rigtig, rigtig, rigtig sød til både piger og drenge også. Og den her, som jeg ikke er særlig vild med. Jeg synes, den har sådan... Jeg ved ikke, flettingen ser sådan lidt underlig ud. Så kan meget bedre lide den her. Men ja. Det er nogle meget fine frisyrer, der er. Altså, det er ikke noget sådan råb hurra for, men det er fint nok. Så nu har jeg lige fået set alt det tøj og hår, der er til børnene og nye venner. Og nu vender vi... nye venner, og nu vender vi tilbage til spillet. What the fuck? Hvad laver du? Hvis du skal tisse, hvorfor tisser du så ikke? Okay, super. Jeg tænker, at vi skal have dem i nogle klubber. Fordi at nu hvor nye venner er kommet, så skal vi ligesom også bruge det i vores let's plays, altså vores andre let's plays. Så hvad er det egentlig hans interesser er? Det er noget med bodybuilding, ja, noget med kroppen og sådan noget. Så jeg tænker lidt, om vi kan se, om der er nogle klubber, der har noget med det at gøre. Nej, jeg gider ikke have nogen tip. Eventuelt liga, det er vist børnene, så dem tænker jeg, at Maiken kan være en del af. Fitnessbryderne. Alle kan blive bedre, hurtigere, stærkere og sundere. Uanset om du har brug for et par opmuntrende ord eller et spark i rumpetten, så kan vi hjælpe dig. Og hvad står der her? Se detaljer. Der er ikke nogen adgang. Hvorfor er der ikke nogen adgangskrav? Nå, Clara. Nå. De må svømme, og de må træne. Og deres hjemmested, det er i Wittenberg, og det er træningscenteret Haven. Så nu kommer vi også til sådan at prøve at tage over i Wittenberg med nogle af mine andre familier, så det bliver også meget sjovt. Nu melder han sig ind i den her klub. Tillykke, Jacob er kommet med i Fitnessbryderne. Marcus Flex, som I kender fra Nye Venner. Velkommen til Fitnessbryderne. Jeg er glad for, at du vil være med i vores klub. Holder klub med, hvor du kan møde resten af... Hvornår skal han ikke arbejde lige om lidt? Nå. Hvor du kan møde resten af klubben. Jeg havde tænkt, at vi skulle mødes over ved træningscenteret i Haven. Vil du træne sammen? Yes, ses der. Og det er også det, jeg synes, der er mega fedt, fordi at han træner jo ikke, altså han tager jo aldrig i fitnesscenter, men det er jo mega fedt, at han så ligesom kan mødes med hans klub, og så kan de træne sammen, fordi så får han også gjort det. Så det synes jeg er mega fedt. Yeah. Så er klubben samlet, men hvorfor i alverden har han... Okay, jeg tror lige, du skal skifte om til dit fitnesstøj, ellers så er det sådan rimelig accurate. Sportstøj, og så kan han lige drikke... Nej, ikke løbetur, han kan lige tage en energidrik. Okay, jeg føler virkelig, de fryser her meget efter det. Okay, det her træningscenter har vi faktisk slet ikke set endnu. Jeg har slet ikke udforsket det. Energisk træning sammen.
Han ser jo mega godt ud nu med den der frisyre der. Og han er jo begyndt at blive sådan en, der... Are you fucking kidding me? Ej, jeg skal nok lade være med at kommentere på, hver gang vi ser dem. Det er fordi Don og Jake, hvad hedder han? Hvorfor går de nedenunder? What? Nice nok. Okay, nej, hvad? Går de så? Jeg håber, hun kunne være det. Nå, hun er ikke med i nogen klub, men hun skal bare lige ses lidt mere på den der, hvad var de hed, idolerne, og så kan være, hun kan blive bedre venner med dem, og så komme med i klubben. Det gik bare ikke særlig godt sidste gang. Nå, der sidder lederen. Jeg synes også, der var et eller andet underligt, at hun ikke var der. Hun sidder bare der og lektier, what the fuck. Hvad må de godt? Må de godt irritere? Hun er legesyg, så hun går lige ind og irritere hende. Ej, det er ondt at gøre det. Aha. Inviterer Elsa til dans. Okay, når morgen kommer hjem fra arbejde, så starter vi juleaften. Og det er meget fint, der er alle mulige gæster her. Mindre de skrider alle sammen. Nu gør de det. Nu går hun også ud og løber. Nice nok. Kan han deltage eller sådan et eller andet? Eller er hun på vej væk? Bed gruppen om at komme herhen. Kan han ikke... nej, okay. Nå. Han er energisk nu, han ikke det, så kan han... Han er meget sulten, så kan han gå ind og... Ja, det er fint nok, han bare ligger og tager armbåndinger. Okay, og så kan hun... kalde til måltid. Hun er meget anspændt. Jeg elsker det der, hvad hun havde at gøre rent. Det er mega grineren. Og så skal hun kalde til måltid, så kommer alle hen og tager noget at spise. Eller i hvert fald dem, der har lyst. Mike har opnået niveau 6 i sociale færdigheder. Simon blev nu mindre trist af at snakke med store tøjdyr. Er alle dem fra hans klub bare skrevet? Nej, nogen er der vist stadigvæk, tror jeg. Okay. Hvad skal de her at spise aftensmad? Hvor meget har hun egentlig i færdighed til at kunne lave mad? Niveau 6. Jeg tænker bare på, kan hun egentlig lave en... Kan hun lave den der steg? Jeg mener, hvis man kan lave en steg. Men jeg ved ikke, om hun har... Chiligryde. Zombiekage. Spaghetti. Ej. Den er ny, er den ikke det? Den har da ikke været der, han det? Fransk toast. Oh my god. Chokoladesmåkager. Der er kommet nyt mad, venner. Det er jeg sikker på, det er. Eller hvad? Er det bare mig? Nå, men vi kan lave chiligryde til jul. Ej, hvor hun er sur. Det er fandme irriterende, jeg hele tiden skal lave alt arbejde, når de andre bare sådan sidder. Jeg har fandme lavet mad, når nu er jeg bare... Nu er der ikke engang plads til, at jeg kan sidde, altså. Det var mig, der lavede maden. Hvad med det? Er han også en del af... Han er en del af fitnessbruderne. De er alle sammen bare gået ud for at løbe, what the fuck? Okay, jeg tænker, hun kan lige invitere hendes boyfriend over. Ham der, han ser også Max. Nå, hun snakker med det derfor. Ham der, Sergo, eller hvad han hedder. Han virker altså ret... hun sender ham lige en glad sms. Eller bare send en sms. Nå, jeg tror hun kunne sende... Nå. Christoffer. Inviter ud til at hænge ud herovre. Inviter ud til at hænge ud herovre. Hvem er det? Er det ham Sergo eller Sergo eller fuck han hedder? Christian Munk, nej. Nå, nu har morgen snart fri. Jeg tænker bare, hvor kan de sidde henne? Vred. Nej, hvad hun sur over? Det er fordi han er ond. Oh my god. Ubehagelig samtale. Skal de slås? Kan de slås? Gør nar musiksmag. Han er ikke lederen, jeg skulle sige fuck mig, hvis han var leder, må blive smidt ud af klubben med det samme. Kan de ikke slås? Jeg vil gerne have, at de skal slås. Fornærm ansigt. Prøv at starte en slåskamp. Jeg elsker, når de slås os hjemme, så det bedste. Hvem fanden er det, der synger sådan? What? Hvem er det, der går i bad?
Ej, hvor griner, så hun bare gået i bad. Nå. Nu moren kom hjem, og hun er bare sådan, hvem er alle de her mennesker? I have no idea who this is. Okay. Moren hun er meget træt, så hun går lige op og sover lidt. Nej, det gør hun sgu ikke. Nu skal de have lavet det her middagsselskab. Om hun er træt eller ej, så må hun lægge sig til at sove senere. Planlæg social begivenhed. Jeg må også undskylde, jeg hoster så mange gange, men jeg er syg. Og det er ikke super fedt, så... Kom nu. Nå. Se, dansefest er noget nyt, noget de kan lave. Husfest, ja, de skal lave et middagsselskab. Der har hun allerede, eller har de allerede fået en guld vært. Det skal være Sarah, Melissa og Jacob. Gæster. Nu er der jo en masse i forvejen, men altså... Ja, bare alle mulige random mennesker, jeg er sådan set lidt glad. Leverandør. Nej, ved du hvad? Det er fint nok, det laver vi selv. Så yes. Og det skal være i Knirkehytten. Jeg elsker søge det navn. Så, nu kan hun lige... Ændrer det sig? Ja, det ændrer sig. Jeg elsker søge hendes tøj, det er bare sådan on fleek. Så hun går lige hen, og så laver hun... Nu har de også lidt med der, det er sådan brunch. Lav et gourmetmåltid. Urtekrydder og laks. Det kunne hun lave. Det er en god aftensmad til... en god ret til juleaften. De skal ændre deres tøj. Okay, hun endte ikke med at komme i en slåskamp her, tror jeg ikke. Nå, en kasse, hvor er det sødt. Det kan være, han kan få hende til at være lidt mere... Man læser lige lidt af på ham, selvom det ikke er så er det godt gjort. Hvad laver hun? Hun går på toilettet for at lave maden. Ej, det er så åndssvagt. Er det fordi, der ikke er plads herinde, eller hvad? Forstår det ikke? Tror jeg måske. Griner nok, der er bare mega meget fyldt i huset. Så skal vi høre lidt musik, og det skal være skift station til vinterferie. Det er virkelig mærkeligt, at hun laver mad i køkkenet, eller ude i badeværelset. Ej, hvor er det hyggeligt. Så er der juleaften, woohoo! Nu skal hun også skifte sit tøj. Skift tøj til formelt 2. Og så vil hun gerne se ham i... Ved om se tøj formelt. Gør hun lige ved dem alle sammen. Ej, ikke ved dem alle sammen. Nogle af dem i hvert fald. Dem som ikke har særligt pænt tøj på. Nu skal jeg introducere her. Ej, hvor hun træt, Sarah. Det er helt forfærdeligt at kigge på. Jeg elsker den her kjole, den var så pæn. Det var sådan... Åh. Beautiful. Nu har det ikke særlig sjovt, så jeg tænker, hun lige kan danse lidt. Dans. Ej, hvor de hygger, hva'? Ej, hvor de hygger. Kommer der flere mennesker? Det gør det åbenbart. Okay, skal vi se, hvad laver han? Han er energisk, så han kan putte det i køleskabet. Han kan lige fylde bakke. Så der kan komme nogle drinks on the table, man. Det er ret smart, når der de ikke har et... en drink. Når de ikke har en bar, så er det meget smart. Få Simmer til at lytte på musik. Han skal lige takke dem for at være kommet. En lille præsentation. Hvor fanden er maden henne? Har hun seriøst kun lavet... Løgn. Har hun kun lavet én tallerken, jeg tror. Jeg tror, hun ikke familiestørrelse. Hvor fanden har hun placeret den henne? Wow, det er mærkeligt. Nå. Så må du ud i køkkenet igen, Sarah. Det går ikke, du bare laver et gourmetmåltid. Jeg synes altså, jeg valgte, hun skulle... Det var sgu da under. Er det musik, eller er det bare... Hvem er det, der skal til at springe ned for vippen der? Jeg elsker seriøst den her svømmehal, den ser mega nice ud. Altså, hvor er alle menneskerne henne? Jeg føler, at alle mine klubmedlemmer har skrevet for mig. Ah, okay, de er heroppe. Hvad fanden laver de deroppe? Når de er i gang med at prøve tøj. Ej, hvor det lede, de har bare skrevet fra hende. Hun er bare sådan helt forvirret, hun er ny i klubben og alt muligt. Fuck, hvor sjovt, så tror jeg, de bare prøver tøj.
Den er låst, okay. What? Er det okay, nu forstår jeg, det er deres klubrum, eller hvad hedder sådan noget. Okay, det er nice. Men på den anden side, kæft hvor er det unfair. Prøv at udføre den hemmelige banken. Prøv lige at overveje, hun prøver at være en del af den her klub. Og de har bare sådan gået ind i deres klubområde, uden hun kan komme derind. Det er totalt unfair. Det er mega sådan mobning. Hold hende bare ude. Nu prøver hun at banke. Se om hun kan komme ind ved det. Ej, hvor er jeg altså bare unfair. Men ligesom at ikke bruge den dør. Men hun er sådan en del af, hvad hedder det? Nå, så må hun snakke lidt med hende. Kan hun ikke sende en sms til en af dem? Godt lige hun bliver ved med at prøve det. Bare sådan, hallo. Det er ret nice det der med, at de har, hvad hedder det? At de har sådan et klubrum heroppe. Nå, hun vil gerne snakke med dem. Det skulle da lidt svært, når hun... Nå, okay. Altså... Hun er bare gået ned på toilettet så, hvis de andre ikke engang gider at snakke med hende. Det er fandme unfair det her. Det er virkelig unfair. Så tager hun bare en drink. Lav drink. Flødeis cola. Du må jo godt tisse først, altså. Oh my god. Okay, skulle hun egentlig ikke være på arbejde? Nej, hun havde fri i dag. Okay, wow. Shit, det blev lidt bange der. Og drik. Er de stadigvæk ikke kommet ud? Så står de bare på et tøj, men what the fuck. Men det er ret nice det der med, at man kan sådan have en dør, der ligesom kan lukke det hele af. Okay, nu har hun prøvet at blive en del af klubben, men det gik ikke særlig godt. Siden at de ligesom lukker sig inde i deres klubrum. Hvad skal hun ligesom gøre ved det? Så hun må ligesom give op. Og gå ned på toilettet, og så tænker hun tager hjem efter, fordi at der er ikke rigtig så meget andet, hun kan lave her. Men jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Er det en cola, eller er det øl, eller hvad? Nu har hun gerne snakke med hende. Snak med Sofia. Er hun kommet ud fra hendes... Hvor er hun henne? Er det ikke hende der? Hun kan ikke snakke med hende, når hun... Nej. Nå, hun tager hjem nu her, fordi hun kan ikke rigtig gøre andet her. Girl, gider du lige at eventuelt tage noget tøj på, tænker jeg sådan lige uden. Hvorfor er det, de alle sammen har badetøj på? Altså, det er midt om vinteren, ikke også? Så... Nå, det er fint, hvis hun gider bruge det. I don't care. Sara, hun er i gang med at få dansefærdigheden, tror jeg. Ud af sig til rytmen i musikken. Og hun skal også være medlem af en gruppe, med en klub. Hvad er hendes interesser egentlig? Nå, det er søde. Hvor er det henne? Der. Det siger man madelsker. Det kunne være noget med noget madklub af en art, måske. Et eller andet. Havenisserne. Jeg tror ikke rigtigt. Nå, der. Gourmandisterne. Jeg har aldrig udtalt det. Vi er altså ikke ret snobbet. Vi sætter bare pris på de finere ting i tilværelsen, så længe det har med mad at gøre. Simpelthen ikke nogen adgangskrav. Klar. Var det ikke hende, han prøvede at... flytte lidt med. De må gerne lave drinks. Blandt bare drinks. Drik bare drinks. Spise og lave mad. Men det er fyrtårnet. Der har vi ikke været endnu. Vær med. Velkommen til Gourmandisterne. Jeg er glad for, at du er med i vores klub. Vi holder klub med, hvor du kan møde resten af gruppen. Skal hun på arbejde? Nej, så det kan hun godt. Ja, vi ses der. Okay. Er det et lille barn? Er hun medlem? Okay, vi skal lige have hende til at tage noget andet tøj på. Ja, hun tog lige sådan umiddelbart. Du må ikke glæde dig foran et barn. Hverdagstøj. Nummer 2. Det er fint. Okay. Hun er sulten, og det... Ej, okay. Lidt for meget måske, sådan lige til sådan en første møde her. Hun står bare og tænker, hvad? Super, det er fint nok. Tillykke, Sara kom med. Okay, hun kom med i den? Eller skulle hun ikke bare... Okay, den er kommet med i den. Super. Okay, hvad var det her fyrtårnet? Hvad var det for noget? Nå, jeg tror måske bare det er et hus, er det ikke det? Jeg tror måske det er deres klubhus. I guess so. Ellers er det et hus, jeg ved det faktisk ikke helt. Men i hvert fald, hun er gammel med at lave mad, og det er godt. Og jeg tænker, at vi lige skal tale om gourmandisterne. Hun har simpelthen sin egen mad med. Smid den væk, du skal have noget mad, som de laver. Så du ligesom kan give godt indtryk, så ikke godt. Yes.
Og så skal hun lige snakke lidt. Hun ser faktisk rigtig fin ud, den der kjole, hende der. Lad at kende. Hvem er klubbens leder? Okay, jeg tror faktisk bare, det er et helt normalt hus. Altså en familie. Kan jeg finde ud af, var der også en der Clara, hvor hun henne? Det er fandme stort hus her. Jeg kan slet ikke lige overskue det. Er der noget ovenpå os? Ah, okay, nice nok. Det var også ret flot, det hus. Nå. Men hun snakker lige lidt med hende. De kunne faktisk blive ret gode venner, tror jeg. Hvad hedder hun? Myrna Mønk. Stamgæsterne og gourmandisterne. Jeg kan slet ikke snakke. Ros lederen, hun er åbenbart lederen. Og avantgarden og gourmandisterne. Snak om gourmetmad. Okay, hvad var de godt måtte? De måtte godt blande bardrinks og lave bardrinks. Er der en bar eller andet sted? Jeg har ikke rigtig brugt meget tid sammen med Clara Bjergsen. Jeg går ud fra, at hun gør godt. Nå, okay. Jeg troede, hun var lederen. Ah, hvad er det noget? Inspireret, selvsikker, glad. Jeg tror, hun er barnet af et eller andet. Jeg tror, det er hendes barn. Altså, hende er Claras barn. Men hvor hun er henne? I don't have any idea. Hun er bare sådan forsvundet. Det er mærkeligt. Nå. Yes. Jeg ved ikke, hvad de skal lave. Kan de ikke putte en fisk her i? Jeg gider sgu da ikke købe en fisk til dem. Hvad var det, hun lavede lige før? Det gider hun altså hellere have. Hun gider ikke have det der. Tag en portion sammen. Så tager de altså en portion, tror jeg. Nå, det er da meget hyggeligt. Så kan hun da være lidt her. Vi behøver ikke rigtig gøre så meget, fordi hun skal sådan set bare socialisere med den. Er han stadigvæk over ved... Det er han sikkert. Så vi tager hjem, og så socialiserer vi lidt med Melissa. Jeg har faktisk slet, eller med Mike, jeg har slet ikke spillet på hende hele dagen. Nu er vi tilbage i Nielsen-familien. Eller, ja, det har vi været hele tiden, men... What the fuck? Nu er vi tilbage hos Melissa. Melissa og Mike. Nå, han er kommet hjem. Okay. Han gad ikke være sammen med hans fitness-mennesker mere. Nu skal han snakke lidt med hende. Om hvad? Og jeg elsker, at de bare krammer hinanden. Jeg tænker faktisk lidt, at de, hvad hedder det, det var egentlig meningen, jeg ville have holdt, eller de skulle holde sådan en middagsselskab, som var lidt juleaftenagtigt. Så jeg tænker lidt, at vi ses igen i morgen. Nå, det så. Og så holder vi sådan en middagsselskab. Så, yeah. Nu er de oppe igen, og Sara, hun er lige i gang med at betale regninger. Vi fik lige en besked om, at hvis vi ikke betalte dem inden for 24 timer, så lukker de for strømmen. Så det er ikke sådan helt vildt fedt. Men ja, hvad stod der? Hun skulle vist på arbejde om 30 minutter. Yes. Så det får hun bare gjort, ja. Og hun skal i skole om lidt. Hun er lige i gang med sådan noget at spise. Super duper. Hvornår skal hun i skole? Hun skal i skole om 2 timer, og hun er selvfølgelig ikke lavet sin lektier. Nej. Hvorfor skulle hun da overhovedet gøre det? Og hendes lektier, de er her. Hun kan bare lave dem fra hendes inventarliste. Og hvad med Mike'en? Vi skal lige have... Hvad fanden? What the fuck? Har hun ikke 30?